hvad jeg synes, hvad der gælder. Der er penge. Vi skal vinde til at sige. Kom, vi skal ind i zonen nu. Så hvis jeg den med mest skudte hele stedet. Nej, skidt på by noob. På by noob. Skal han være med? Han kan... Altså, behøver jeg at spille den her kort? Det er rigtigt. Altså, vi skal være lige... Han er noob. Nej, han er ikke rigtig forbi! Nu trader jeg ikke så. Han er 50 HP. Jeg sagde, at jeg streamede, der må jeg både det. Men altså, jeg må jo komme med. I behøver jo ikke at spille den kop, som Alfak sagde. Okay? Dennis, det gælder især til dig. Du vil ikke have monster, Nej, der er no way, David. Ja, der er no way, jeg vandt den her. Danny, du vil ikke have monster fra ham. Ikke engang til. Så ved du godt, jeg lever. Ved du? Så ved du godt, jeg lever.